Det vi skal lave der, det er jo så den der op. Ja, den er lidt bagud rundt i terrænet. Ja, meget skarpt bagud højre. Det tager ikke, den her stor i hvert fald. Og små 20 meter eller sådan noget der. Længere om her. Ja, det nok bygge, det kunne godt tænkes 20 meter eller sådan noget. Og så ned, og så skal vi lige frem, skråt frem venstre. Slåkant. Og lad os se, vi har vejen derude også, eller vejen den her. Ja, det må være den her vej vi er nede ved. Så skal vi skære ud igen. Ja.
Det var nok på den anden side af den der, ja, den der grønne. Ja. Bare lige strække vejen, så skråt ned bare. Lidt skråt højt. Der står for den der 99 år, det. Nej, der står 09. 09. Godt set. Og så skal jeg herned. Så kommer vi. Og så hen langs, eller hvad? Vi er nede på den nederste vej. Med meget let skråt hernede. Jeg kan jo ikke, der er en stor raket nu. Okay, ja, det skal bare køre sig ud. Ja. Men der kommer en sideskab. Ja, og så kommer det grønne område her. Ja. Så er vi hen til Vejby. Det er stor vej. Vi skal jo den 70'er med der, så de skal op og hen. Vi prøver. Og så skal vi følge kanten ind her. Den vej hen. Og op til den kurvej, de skulle, der er en signatur, en stolpe eller et eller andet. Vi skal kunne se på højre hånd. Ja, der er jo nok ikke meget af. Det er en bæk eller noget der her. Og der skal vi... Den skal vi følge den vej ned. Ja, okay. Det må være det. Der er sten der. Ja, okay. Yes. Der er betonrør. Ned i det her. Så skal vi skal længere frem efter. Nu var det skilt, der var væltet, der lå der. Det skal ikke. Det kan over en eller anden her. Nej, det var ikke så fedt. Sådan noget. Følg den herhen af, og så går vi skråt ud højre. Når vi kan. Ja. Jeg kan ikke huske, om der var nogen, der havde kørt. Nej, det er sgu heller ikke sikkert på. Men det var der nogen, der havde gjort deroppe. Nå, det er også 10.000 kort, så kan jeg bedre forstå Så afstanden. her, skål den her. Ja. Og lidt venstre og lidt højre. Det er lidt usikker på afstanden, men 170 meter væk.
den bunke der. Og så lige frem og til over, så op ad bakken. Og vejen over der. Ja, op ad bakken der. Ja. 80 meter. Og så går vi venstre. $16,29,40